I dag så skal vi lave julesmåkager. Ja. Ja. Der er en snemand og en stjerne og en hjerte. Hvad er det? Er det en, må jeg se, hvad det er? Og der er også en juletræ. Ja. Nej, det er en ko. Og en julesak. Skal vi gå i gang? Så. Glasuren her, vi skal lige sætte en farve på den. Hvad farver skal glasuren have? Den skal være rød og grøn. Okay. Nu har vi rullet dig ud. Så nu er den klar til at ligge her. Okay. Hvem skal have hvad? Jeg skal have den her stjerne og det her juletræ, og så skal jeg have den her ruder, eller hvad det hedder. Og så skal jeg have den her klokke, og så den her. Jeg skal have den her, og den her. Og jeg har bygget et flot elefant. Og du har bygget et flot elefant. Og ikke mere. Og de skal komme derovre. Og så skal I lige presse lige på den. Nej, du skal ikke tage den ud. Du skal lige lade den ligge. Og så lige presse lige på den. Og så sådan der også. Se. Så kommer I af. Ja. Skal vi lige løfte dem op til papiret? Nu har vi lagt det der. De to er Sissis. Det skal vi løfte af os. Pres på. Ikke løfte. Jeg vil gerne tage den her. Nej, du skal lige vente. Sæt dig på kanten, Sissi. Sæt dig på kanten. Sæt den. Ja, sådan der på kanten. Og så pres. Ja, så pres. Og så tager vi. Nu kan jeg tage den op. Jeg skal lige tage den op med den her. Se. Så. Lianas også. Hun har puttet. Du har lavet tre, og Lianne har lavet to, og Abby har lavet to. Nej, Abby har lavet tre. Så vi skal lige vente, og Lianne har lavet en til. Nu gør det i midten. Ikke endnu i midten. Så har vi sætter vi den her i ovnen. Nu laver vi. De er meget store. Kan du ikke bruge noget, der er mindre? Måske de der snige. Snøflug? Jeg troede, det var blad. Hvorfor må jeg bruge godt i midten? Fordi i midten, og så kan man ikke bruge rundt om. Så har vi fået dem ud af ovnen. Og vi har lavet rød, grøn og hvid glasur. Vi laver grøn julegræ med røde prikker. Du kan også jamme dig ud med en ski. Okay. Ja. Så kan du putte lidt mere. Nej, du skal lige putte lidt mere rundt der. Ja. Så. Vil du prøve, Sissi? Nej. Nå, du vil have rød? Okay, så må du vente på Lianne. Fordi hun skal lige, ja, hun skal lige have nogle røde prikker. Ja, det var fint. Så. Sissi skal have en rød juletræ. Det var flot. Stille og roligt, så der ikke kommer en hel masse. Ja, det var flot. Og så kan du putte en lille hvide streg der. Jeg vil ikke have en streg. Nå, jo. Det gør ikke. Kom det miste på.
brættet. Så laver er vi helt rødt hjerte. Et helt rødt hjerte. Og så også mæste ud med den der. Ja, jeg tror, det er nok, Abby. Skal du mæste ud? Det er nok, Abby. Du skal lige mæste ud. Så bliver det for meget, så hælder det ud over det hele. Men nu er vi kommet til det sjove del. Tak fordi I gik med. Hej hej. Hvis du kan lide vores videoer og vil gerne se flere sjove videoer, så tryk på abonner-knappen og følg med. Vi sætter stor pris på det.